Er du klar, Esben? Ja. Jeg er godt slappet af, det må jeg sige. Så skal du dreje den rundt, ikke? Ja, det bliver jeg nødt til. Så jeg sat det såret. Ja. Bare lige for at se, hvem det også er her. Godt lige sådan noget SM, eller institutionel tortur med mig. Det lige dig. Du kan ikke... Jeg skal på YouTube. Ja. Og hvis vi ser under bæltet, det er bare med, det skal koncentrere sig. Ja. Så virker det altså lidt. Okay. Ja, vi gør det bare lidt meget. Var det også kun fedt? Er det på den her, eller er det til selve nåle? Det er på den der. Okay. Hvor lang tid skal bare køre på? Bare opsat til det overstået. Så Peter han rigtig kan se, hvordan det er. Okay. Er der så meget hukommelse på det? Ja, det er ny ind, jeg ved, det er super legetøj. Hold da. Var det ikke godt nok? Jo, men det skal 2 gange mere jo. Ja. Men... Det var rigtig godt. Fik en virkelig god kød. Kommer et tryk, det kommer nu. Sådan der. Sådan. Det gjorde lidt nemmere. Ja, det kunne jeg godt mærke. Der er også en scene med. Hvorfor er der scener denne her gang? Det var der ikke anden gang. Nej, men det er meget forskelligt. Altså, jeg kan ikke se, jeg kan jo ikke se ned i låret. Der er jo scene over det hele musklen. Er det naturligt? Eller? Helt naturligt. Nå. Du ville være ret ked af, hvis du ikke havde set i låret. Det er det. Til gengæld, ja. Kasper, så er det dit tøj for mig. Ja. Så kan du lære det, kan jeg. Det var rigtig god. Det går rigtig godt. Sidste gang? Jo. Der kommer et tryk. Det kommer nu. Det var det? Det var det. Var det bare det? Ej! Ja. Tak for det.